Så er det igen tid for afholdelse af kommunalvalg i Slagelse Kommune. Og traditionen tro stiller vi socialdemokrater med et stærkt hold. Et stærkt hold sammensat af personer fra hele vores kommune. Jeg stiller selv op til byrådet for femte gang, og det gør jeg, da jeg mener, at jeg fortsat er med til at gøre en forskel på rigtig mange områder. Jeg har igennem årene taget mange lokale sager op her fra Korsør, når borgere har henvendt sig om hint eller dat, eller har følt sig klemt af systemet, og det vil jeg naturligvis fortsat gøre i det nye byråd. Jeg vil altså, som jeg altid har gjort det, fortsat varetage korsørborgernes interesser i byrådet. Politisk har jeg efterhånden prøvet alt, og mine store interesser er de bløde, altså de menneskelige områder, samt ikke mindst det store kulturelle område, hvor vi er fornemme kørende lige præcis her i Korsør. Se bare på alt det, som der har været af begivenheder i Korsør i sommer. Alt dette skulle gerne fortsætte fremover, og det vil jeg naturligvis arbejde på i det nye byråd. Ved at stemme på mig får du en lokal politiker, som ud over helheden har fokus på det område, jeg kommer fra, nemlig her fra Korsør. Jeg håber, at du stemmer personligt på mig den 19. november. Du finder mig, altså Anders Nielsen, som nummer 12 på liste A hos Socialdemokraterne. Må jeg ønske dig et rigtig godt valg.